Ja, på denne solbeskinnede lørdag den 13. december 2014 vil jeg gerne komme med et lille indlæg om den kommende symbolbog, den 6. symbolbog, det evige verdensbillede bog 6. For 3 år siden, på den 10. december, holdt jeg også en lille tale her ved julereceptionen, og da talte jeg om symbolbøgernes historie. Fordi for 3 år siden, der var vi lige ved at være klar med 5. symbolbog, og dengang også nu bliver man tit spurgt, hvornår bliver symbolbogen færdig, og så siger man som regel inden sommer, inden jul, men nu har jeg fundet ud af, at man skal sige noget andet, og når jeg nu bliver spurgt, hvornår bliver 6. symbolbog færdig, efter nytår, så holder man sig jo til snak til sandheden. Men jeg kan lige vise her, at det var så 5. symbolbog, som udkom i 2012. Og der blev udgivet i alt 4 symbolbøger med skriftlige forklaringer af Martinus. Og så havde han så efterladt 56 symboler uden skriftlig forklaring. Men så har Martinus altså forklaret disse symboler i foredraget, som er blevet optaget på bånd. Og så er disse bånd jo så blevet skrevet af, og så er talesproget blevet bearbejdet til skriftsprog, og det har så gjort, at det har været muligt at udgive disse symboler. Man talte meget på bestyrelsesmøderne de sidste 7 år af Martinus' liv om, hvad der skulle ske med symbolerne. Og alle disse rådsmøder, de blev altså optaget på bånd, og der understregede Martinus jo meget kraftigt, at det i hvert fald ikke var andre, der skulle forklare hans symboler. Og det er jo så altså, at vi udgiver de her symboler med Martinus' mundtlige forklaring. Og når Martinus taler om kødspisermaven eller vegetarmaven, så har han jo også skrevet meget om fordøjelse i den ideelle føde og andet sted. Så derfor har vi så støttet symbolforklaringerne op med det, vi kalder for udvalgte tekster. Så denne kommende 6. symbolbog vil altså også blive med en første del, hvor det er symbolforklaringer fra foredragene, der kommer, og bagefter så kommer der så nogle udvalgte tekster, som støtter op omkring det. Og Martinus, han fik ikke skrevet så meget de sidste 10 år af sit liv. Og på nogle af bestyrelsesmøderne holdt han lige frem sådan nogle små mini-foredrag. Har vi det på bånd? Ja, for det gælder om, at fordi det, jeg taler, det kan godt bruges, men det skal jo bearbejdes først. Og sådan den her bog, der hedder Samarbejdsstrukturen, bliver også lavet på basis af båndoptagelser. Og Martinus' egne erindringer bliver også lavet på basis af båndoptagelser. Nu kan man jo synes, jamen det var da mærkeligt, at Martinus ikke nåede at blive færdig med sit værk. Men det gjorde han altså. Martinus' mission var så at sige afsluttet i 1960, da han fik udgivet 7. bind af livets bog. Så var missionen reddet, så var der skrevet nok til, at mennesken her på jorden kunne få kosmisk bevidsthed. Resten, det var ekstra. Og symbolbøgerne, det er så også ekstra. Men ved nogen lejlighed, så siger Martinus også, at symbolbøgerne, det er en del af hovedværket. Og I har måske nok sådan i tidens løb fået lidt smagsprøver fra 6. symbolbog. Jeg kan lige vise her, at i sommerbrevet 2011, jeg har engang fået en pædagogisk uddannelse, både på universitetet og gymnasieskolen, men nu er jeg heldigvis blevet pensioneret, så det tager jeg mig ikke af. Men havde det været på et pædagogikkursus, så havde jeg fået tæsk for at vise sådan en lille figur. Men nu regner jeg jo med, at I abonnerer på Kosmos, og så får I jo julebrevene, så I har sikkert set det før. Ellers så kan man måske med god vilje på afstand se en trekant her. Og det er fra Martinus' skitsebog, og det er skitsebogens forside, hvor der står forstudie til fremstilling af livets bog i billeder. Og det er jo helt klart, at Martinus har forestillet sig, at hans symboler de skulle komme med i livets bog. Men da livets bog bind 7 var udkommet, viste det sig, at der kun var kommet 12 symboler i livets bog. Og ved et møde siger Martinus, at jeg har tegnet sådan 100 symboler. Og en gang en journalist på Island spurgte Martinus, hvad han skulle hjem og lave, når han kom hjem. Jo, sagde Martinus, at jeg har tegnet 100 symboler, og det skulle han så hjem og forklare. Og så viser det sig altså, at dette symbol over det levende væsen, og over jeg er den årsagsløse årsag, det bliver lige præcis symbol nummer 100 i 6. symbolbog. Det var jo sådan, at det første Martinus skrev, det var det, der senere blev efterskrift. Han skrev en hel lovprisning til guddommen med tak for alt, han har fået lov til at opleve med sin kosmiske bevidsthed. Og det viste han så til Lars Nibelvang.
Og på et tidspunkt, så synes Martinus, han kunne da slet ikke skrive. Det var Nibelvang, der skulle skrive det. Så skulle han forklare, hvad han skulle skrive. Men da Nibelvang læste det, så sagde han, nej Martinus, du skal da selv skrive det. Og så blev det så altså det første, Martinus skrev. Det blev det sidste i livets bog. Og så synes vi, det kunne da også være en interessant ting. At det aller første symbol, som Martinus tegnede i 1924, det bliver så det aller sidste i symbolbogen. Og der har også været et sommerbrev 2012, hvor I har fået et billede af et par jordklodesymboler. Og jeg har det i lidt større format her. Og jeg kan også fortælle, at dette symbol det blev vist frem ved mindedagen i Klint. Jeg tror endda 2 år i træk, og også ved nogle kurser, der har været i Klint. Så der har været en lille forklaring til det. Og i gode gamle dage, der kom Kosmos i sådan nogle små blå hæfter. Og de kunne så bindes ind til bøger. Og allerede i maj 1950, Kosmos nummer 5, 1950, der viste Martinus det første jordklodesymbol, ganske vist her i denne version i sort-hvid. Og han skriver lige en lille kommentar, at han har planlagt, at det skal med i livsbog bind 6. Men det kom de jo så ikke. Men de blev så altså, så at sige, klar i 1950. Og så er der gået 65 år siden, men derfor er det da dejligt, at vi nu har muligheden for at få dem udgivet. Og så selvfølgelig den korte symbolforklaring, der er i det her lille kosmos, det kommer selvfølgelig også med i bogen. Og ved Martinus' mindedag har vi også nogle gange vist dette meget interessante symbol med en lang række detaljer. Og jeg viste det også sidste lørdag her på instituttet, og det er vist nogle gange. Og det hedder Gennem døden 3, det er rejsen gennem dødsriget. Det viser, hvad 7 forskellige mennesketyper oplever under deres rejse gennem døden. Det er nemlig ens bevidsthedsstruktur, ens bevidsthedstilstand, der er bestemmende for, hvad man kommer til at opleve på det åndelige plan. Og eftersom de har været vist, så kan jeg jo ikke vise dem i dag. Så må jeg jo finde på at vise nogle andre. Og der vil jeg så altså gerne vise det her med menneskets fejlbedømmelse af næsten. Men inden jeg kommer så vidt, så tror jeg for øvrigt også godt lige, at jeg vil vise, at nogle af jer vil måske blive skuffet over, at I har set nogle af symbolerne før i 6. symbolbog. Dette symbol her, det hedder Gennem døden 2. Og det har man kunnet købe som løsblad, sådan et løsblad som det her. Og jeg kan se, at der er nogen, der nikker, så der er nogen, der i gamle dage har købt dette symbol som et løsblad. Og det fortæller også om rejsen gennem dødsriget. Og fra 1948 til 52 udgav mig Gerner Larsson noget, der hed Kursus i Martinus åndsvidenskab. Og i det kursus, der udgav Gerner også 31 af Martinus' symboler. Og det her gennem døden 2, det er så symbol nummer 31. Det er et symbol, der er tegnet af Martinus, men her er det altså Gerner, der har forklaret det. Og skulle jeg sige noget kort om 6. symbolbog, så er der det, at de første symboler, det bliver en redegørelse for jordklodens liv, jordklodens rejse igennem spiralkredsløbet. Martinus har skrevet mange interessante ting om jordkloden, her og der og alle vegne. Men han har aldrig lavet sådan en koncentreret, samlet han har ikke skrevet en bog, som hedder Jordkloden, et levende væsen. Man kan samle oplysninger mange forskellige steder fra. Og derfor er det jo så dejligt, at man får 6-7 symboler over jordkloden i de forskellige riger. Og det bliver så en lille samlet fremstilling. Og det er også interessant med et andet emne, døden. Når man er herinde på instituttet, så sker der nogle gange, at der er nogen, der ringer og spørger, hvor kan vi læse noget om døden? Hvor kan vi i livets bog læse noget om døden? Hvor nu lige det står? Martinus skriver utrolig meget om de åndelige riger, de åndelige verdener i livets bog. Men det er næsten altid i spiralkredsløbet. Men det, man altid kommer til at tænke på, det er jo den her dejlige artikel, det hedder Gennem dødens port. Og det her har jo også været en hyggelig julegave, fordi til folk, som har haft nogle familiemedlemmer eller venner, som er døde. Og det kan tit være en stor trøst at få lov til at læse den der Martinus bog. Og i studiekredsen i Klint har jeg også tit oplevet, når man spørger, hvordan er du kommet ind på Martinus kosmologi osv., jamen så sagde de, at de begyndte at blive interesseret, da deres ægtefælle døde, eller da deres barn døde, fordi så begynder man også at spørge, hvad er meningen med det her, hvorfor? Så begynder folk at blive søgende. Og så findes der bog nummer 25, Vejen til Paradis. Det er faktisk indtil nu
Martinus' hovedværk om rejsen gennem dødsriget. Men der kommer altså næsten halvdelen af teksten i 6. symbolbog. Det bliver altså om rejsen gennem dødsriget, og der kommer 3 symboler. Gennem døden 1, gennem døden 2 og gennem døden 3. Og så kommer der nogle symboler med forskellige udviklingstrin, og det er så det, jeg skal ind på her. Og et fjerde tema, der kommer op, det er så også det levende væsens treenige struktur, og blandt andet også jegets vending af bevægelsen eller energien. Men her skal vi altså se på symbol over det her med udviklingstrinene. Og ja, der står søge og kilde, men det står jo heldigvis i Bibelen, Tivo som søger, han skal finde. Og for den, som banker på, skal der åbnes. Så. Men ellers så kan jeg lige fortælle, at Martinus har på dette symbol et billede af solen. Og Martinus taler jo om makrokosmisk livskraft, mellemkosmisk livskraft og mikrokosmisk livskraft. Han taler også om makrokosmisk elektricitet, mellemkosmisk elektricitet og mikrokosmisk elektricitet. Vi har jo celler, de er også en livskraft, men det er jo mikrokosmisk livskraft, mikrokosmisk elektricitet. Men jorden, det er også et væsen. Og solen, det er også et makrokosmisk væsen. Det har også sin makrokosmiske livskraft og sin elektricitet. Og vi ser så, hvordan solen stråler, lyser ned på menneskene her på jorden, ikke sandt? Og alt liv på jorden skyldes solen. Al energi har vi fra solen. Alle planter har fået deres energi fra fotosyntesen. Det er olie og kul i jorden. Jamen, det er også plantedele, ikke sandt? Jamen, så er der jo vind og bølgerne osv. Jamen, hele klimaet, hele atmosfæren bliver jo kørt af solen, ikke sandt? Ja, men så har vi jo en ren energi. Vi har atomkraft. Ja, men altså selv atomkraften er jo lavet i solene ved hjælp af supernova-eksplosioner. Jeg skal dog lige sige, at Martinus anbefalede ikke atomkraft. Det gjorde jeg selv i en lang række år. Jeg var jo ingeniørstuderende og gik ind for atomkraft. Og så havde min kæreste med til et af Martinus' fødselsdagsforedrag. Og så sagde Martinus jo, at atomkraft var noget forfærdeligt noget. Så fik jeg også lige sådan en spids albu i siden. Og så vidste hun jo godt om en uge, så var jeg imod atomkraft. Fordi at Martinus havde sagt det. Det var meget vigtigt at have ret. Jeg har haft skæg, fuld skæg i 14 år, fra jeg var 17 til 31 år. Og så tog jeg skægget af en gang, så sagde hun, ha, det var ikke mere end en uge, så dit skæg voksede ud igen. Men det er det ikke, fordi jeg vil have ret. Og derfor har jeg ikke haft skæg siden den gang. Og jeg har faktisk hørt om Esperanto al den tid, jeg var interesseret i Martinus. En gang sagde jeg også, det der, det vil jeg lære en gang. Ha, det får du aldrig lært. Men altså, bare for at få ret, så lærte jeg det. Men desværre, så vil vi jo skilt i mellemtiden, og jeg har aldrig haft lejlighed til at fortælle hende, at jeg har lært Esperanto. Så det var jo lidt ærgerligt, at jeg ikke fik ret på det punkt. Dette symbol, det er menneskets fejlbedømmelse af næsten. I ser der 5 røde ringe med en trekant i. Det er 5 levende væsener. Det er instinktvæsener. Det er mennesker, som er styret ved deres instinkt. Og så er der 3 gule. Det er mennesker, som er styret ved deres følelser. Og så er der så en grøn, og det er altså et menneske, som er styret ved intelligens. Martinus taler tit om, at der er forskellige mennesketyper, og han taler så om, at der er instinktmennesker, og der er følelsesmennesker, og der er intelligensmennesker. Men her på symbolet, så ser vi, at de alle sammen er placeret på det samme udviklingstrin. Og hvem kender ikke det her udtryk? Når jeg kan, så kan han vel også. Når jeg kan møde til tiden, så kan han vel også møde til tiden. Og der er meget hellig, harme og retfærdig vrede, og altså, vi kan blive så vrede på folk over, at de ikke kan gøre ting. Og det er da også klart, hvis man er forældre og har et barn, der opfører sig helt forfærdeligt, så bliver man så vred over, at det ikke kan opføre sig ordentligt. Jeg har opført mig der ordentligt langt. Jeg var barn, så hvorfor kan vedkommende ikke? Og man kan blive altså så vred. Men jeg kan også sige, at den materialistiske tanke, som jo indeholder det her med ja, i hvert fald her i Danmark, der havde vi jo socialdemokratiet, og det var jo en fin socialistisk tanke, altså alle skal have den samme mulighed, alle skal have samme chancer, ikke sandt? Og derfor så skal alle børn begynde i samme alder i skolen. Har man 6 eller 7 år, så skal man begynde i skolen, og det er jo en meget smuk tanke. Alle skal være lige, så på en måde er vi også opdraget med, at alle skal være lige, alle er lige. Det afhænger bare af, at man har det samme miljø. Når det er flest børn
fra socialklasse 1, altså det højeste lag, der bliver akademikere, og der er færrest fra socialklasse 5, altså arbejderbørn, og dem uden uddannelse, de får det ikke, så skyldes det udelukkende miljøet. Og derfor er det jo en smuk tanke, at alle er lige, men det er de ikke. Og Martinus mener, at i fremtiden, så vil børnene i skolen komme til at blive undervist i det, de har interesse for, og det, de har evner for. Martinus siger ligefrem, at man vil bruge meget tid på at undersøge, hvilke evner og interesser og styrker børnene har. Og det er det, de skal undervise. Og de skal undervises efter deres evner, talenter og deres interesser. Og det vil fortsætte hele systemet igennem. Man vil også få sin uddannelse inden for det, man er interesseret for. Man vil også komme til at arbejde inden for det, så det bliver en helt anden. Men vi er altså meget forskellige ved fødslen. Og dette med, at vi tror, at alle er på samme trin, det er jo det, der ligger bag denne retfærdige harme og denne hellige vrede, at man kan blive så vred på andre. Og Martinus er jo også meget inde på, at man kan blive meget vred på kriminelle, og det skal altså straffes, det skal hævnes, det de har gjort, ikke sandt? I livets bog, Benedikt, der skelner Martinus imellem syge og abnorme handlinger, og så altså kriminelle handlinger. Martinus mener altså, at de normale kriminelle, det er yngre brødre i udviklingen, som er lidt tættere ved naturtilstanden, hvor det er rigtigt og naturligt, at den stærkeste har ret. Sådan er det i dyreriget. Den, der har magten, har ret til at gøre hvad som helst. Og de mennesker, som er nærmest de udviklingsstadier, jamen de lever jo stadig efter den måde. De er ikke syge, de er ikke unormale. De er sunde og lever i overensstemmelse med deres udviklingstrin. Der har jeg også lige en ekstra lille anekdote. Martinus, han besøgte engang imellem et af bestyrelsesmedlemmerne, som havde sin svigerfar til at bo op på første salen. Og han blev jo 90 år, eller måske mere. Og Martinus spurgte til, nå, hvordan går det med ham, den gamle? Jamen, han havde det jo godt. Og så spurgte jo så rådsmedlem, Martinus, hvordan kan det være, at han bliver så gammel? Han både ryger, og han drikker snaps og så videre. Hvordan kan det være? Jo, svarede Martinus, det er fordi, han lever i harmoni med sit udviklingstrin. Og det har sagt mig så meget, ikke sandt? Altså, det er så vigtigt, at vi alle sammen. Man kan sige, at Martinus' analyser er fuldkommende. Men de mennesker, der interesserer sig for Martinus' analyse, de er ikke fuldkommende. Og det må man så også især anvende på sig selv, og ikke tro, at man kan leve op til alle analyserne. Men altså, man skal så leve i harmoni med sit udviklingstrin, og være glad og godt tilfreds med sig selv. Jeg har haft en tendens til at kritisere andre meget, det har jeg fået stadigvæk, og jeg kritiserer også mig selv rigtig meget. Åh, din store torsk, har du nu gjort igen? Åh, har du nu dummet dig igen? Og jeg synes, alle de andre er altså. Ja. Altså, når det kommer til stykket, så er det egentlig kun Eigel og mig, der er helt i orden. Og når jeg kigger lidt nærmere efter, så er det alligevel også lidt med ham Eigel der. Men Martinus, han sammenligner i et udviklingstrin med en alder. Og Martinus siger, jamen det er da helt tosset eller tåbeligt at blive vred på et barn, fordi det har en beskæmt alder. Hvad bilder du dig ind, din lille frække laberne? Kom her hver 10 år. Hvad har du lavet hele sommeren? Du burde jo allerede være 15 år. Hvad går du bruge tiden på? Jamen det er da idiotisk at være. Jeg kan ikke tåle folk, som er 32 år og 47. Det er da det mest uforskammede at stille sig op foran mig at være 32 år gammel. Hvad? Det er da så uforskammede. Jamen det er jo helt absurd at være vred på folk på grund af deres alder. Jamen det er da lige så absurd at være vred på folk på grund af deres kosmiske alder, altså på grund af deres udviklingstrin. Og det leder jo så frem til, at dette er fejlbedømmelsen. Man tror, at alle er ens. Man tror, at alle har de samme evner, anlæg og forudsætninger. Man tror, at alle har den samme humanitet osv. Men her ser vi så menneskets rigtige bedømmelse af næsten. Og her ser vi så altså instinktmennesket og det følelsesbetonede menneske og intelligensmenneske. De mennesker, som lever i naturen, de er jo meget instinktbårende. Og Martinus siger også ligefrem, at religion, det er båret af instinktenergi og følelsesenergi. Man ved med sikkerhed, at det er rigtigt. Man ved med sikkerhed, at det er en gud. Det er sådan helt instinktivt, og det er meget følelsesbetonet. Og så findes der altså også meget intelligensbetonede mennesker. Og nu kigger jeg ud af vinduet, så kan jeg se, at der står nogle planter. Det er da også idiotisk at gå hen og blive vred på en plante. Hvorfor er du ikke allerede dyr? Det er da uforskammethed. Det er da noget af det mest primitive. Det er noget af det mest laveste, jeg nogensinde har set at kludre rundt her i planterige. Hvad bilder du dig ind? En plante har ret til at være en plante. Og det har den ret til at være de millioner eller milliarder år, det skal tage at være en plante, ikke sandt? Det er da også dumt at være vred på en hund. Hvad? Hvorfor er du ikke allerede en abekat? Eller hvorfor er du ikke et menneske? Eller sådan noget? Jamen, en hund har lov til at være en hund.
en løve har lov til at være en løve, og man kan begynde at prædike vegetarisme for en løve, men den har altså lov til at spise antiloper, den har lov til at spise kød. Altså, en løve har lov til at være en løve, og lige sådan er det også med mennesker, de har lov til at være sådan, som de er. Men Martinus har jo så lige den her lille krølle der med de kriminelle, at man skal ikke være vred på de kriminelle. De skal ikke hævnes, de skal ikke have straffes. Altså faktisk, når de kommer i fængsel osv., så er det jo faktisk dem, der skal have den bedste uddannelse. De skal have de bedste pædagoger, de bedste psykologer, de bedste. Og hvis man vil have dem integreret i samfundet igen, så kan det ikke nytte noget med, at det først, de kommer ud fra fængsel, så skal de til at afdrage på omkostningerne på sagen, på sagsomkostninger, hvor de er blevet dømt. Og så havner de jo tit tilbage i kriminaliteten for at behandle sagsomkostningerne. Det er jo ikke den rigtige måde at integrere folk. Og tit synes folk jo, at den der straf var ikke hård nok. Men de skal ikke have straf, de skal hjælpes, de skal have uddannelse, man skal gøre, hvad man kan. Men Martinus siger, at man skal ikke være vred og hævne, men man skal alligevel tage urokkelig afstand fra kriminalitet. Man skal ikke gøre de kriminelle til helte, hvad man jo nogle gange næsten ser i fjernsyn og boulevardtidningerne der, altså at nogle af de der lederjakker, der har været morder og så videre, de bliver fremstillet som helte og vældig interessante mennesker, de skriver bøger og bliver interesseret i interviewet i fjernsynet. Martinus taler også om, at det er faktisk en slags sjælelig underernæring, at give sådan en næring i form af bøger og tv-stykker og blade, hvor man gør de kriminelle til helte og gør politi til idioterne og tumperne. Hvor mange har ikke set en amerikansk film, hvor 10 eller 20 politibiler kører op bag hinanden, mens skurken kører videre, ikke? Det er for Martinus af sjælelig underernæring, og der tager man ikke urokkelig afstand fra kriminalitet. Så det vil sige, at man skal ikke på nogen måde gøre reklame for det eller gå ind for det. Så det vil sige, at man kan godt være tolerant og forstående over for kriminelle. Uden det at være tolerant og forstående over for en kriminel, behøver ikke at betyde, at man skal råbe hurra for deres handlinger. Og det var så lige de der to korte smagsprøver, jeg ville give på symbolerne fra 6. symbolbog. Jeg kan lige sige, at I, altså for godt knap 3 år siden, der skrev jeg en artikel til Kosmos, som altså hed Historien bag 5. symbolbog. Der kan man læse lidt om hvor baggrunden og begrundelsen for, hvordan man kan udgive sådanne symboler efter Martinus' bortgang. Men Martinus, han ønskede virkelig at give menneskeheden så meget som muligt, og altså at de kunne få så meget gavn af alt det, han har lavet. Der var engang en, der havde givet Martinus sådan en bearbejdelse af nogle foredrag, og dertil svarede Martinus, jamen det står jo ligesom jeg har sagt det, det kan man ikke byde folk, sådan vil jeg ikke have det. Og der var også engang en mand, som havde bearbejdet noget, så sagde han til Martinus, Martinus, det står præcis som du har sagt det, bortset fra nogle enkelte fejl, som jeg har rettet. Ja, siger Martinus på rådsmødet, det er jo sådan, jeg ikke vil have det. Og derfor er det jo altså en meget stor kunst, det her med bearbejdelse, ikke? Fordi man taler ikke så formfuldt. Så det ville, og Martinus var jo tit så ivrig, når han talte, at han nåede ikke at gøre en sætning færdig, før han var i gang med den næste sætning. Men det kan man jo ikke bringe på tryk. Så derfor er det altså virkelig en fin balance med, hvordan man skal være meget tro mod den originale kilde, men man skal jo ikke fremstille Martinus som en primitiv skribent eller som en primitiv taler. Så derfor, og det har været et meget stort arbejde, og det har været et gruppearbejde, hvor vi har været 6 mennesker involveret, og vi har diskuteret frem og tilbage og gået igennem flere gange for at få det så godt som muligt. Og nogle gange så kan det også være et problem med båndafskrifterne. Og derfor er det jo også godt, at man kender til værket, og man kender lidt til Martinus' talemåde og væremåde for at forstå, hvad det er, hvad han siger. Hvis nu, at man har en glimrende, en blindende litterær oversætter, som ikke kender Martinus' verdensbillede og bliver sat til at oversætte livets bog, så vil der formentlig komme en del fejl, fordi vedkommende ikke har kendt til analyserne. Og nu skal jeg bare lige slutte af med sådan en lille morsom historie, synes jeg selv. Martinus, han tog ikke sig selv særlig højtidelig. Og han sagde jo i sin, jeg tror det er hans 90-års tale, at han var jo stadig i sin kosmiske bevidsthed, men kroppen var jo ved at være slidt, og han måtte jo altså ligesom have lidt hjælp. Han havde jo altså, han havde briller, og han havde gebis, og han havde høreapparat. Og så sagde Martinus altså meget humoristisk, ja, jeg har jo krykker for øjnene, og så pegede han på brillerne. Jeg har krykker for munden, og så pegede han her, og jeg har krykker for ørerne. Så et andet foredrag, så siger Martinus, ja, jeg har stylter for øjnene. Og det forstår folk måske ikke lige, hvis man ikke ved, at han tidligere har sagt, altså at han havde krykker, altså hjælpemiddel for øjnene.
Og det var også, det var nu altså ikke Martinus' skyld, at det var et sted, hvor det stod om at bestige de stejle klipper i Himalaya for at komme op til Shangri-La. Så stod der, at der var klipper for motion. Det er klart, det er ikke motion at bestige klipperne. Men det var altså, der var stejle klippeformationer. Men det var også et sted. Vi kunne næsten ikke høre, hvad Martinus han sagde. Han sagde sådan noget i retning af, at det er godt, at næsen sidder over kloakken. Men så har Martinus jo tidligere snakket om, at alting det er indrettet så genialt. Det er intelligent design, og det er altså virkelig godt, at næsen ikke sidder over kloakken. Altså, at næsen ikke sidder over... Men det var nu bare sådan nogle ganske enkelte eksempler. Men nogle gange, så er det faktisk lidt lettere at forstå eller tyde, hvad Martinus har sagt, også når man kender lidt til, hvad han har sagt i andre sammenhænge. Så jeg vil sige, altså vi prøver også på at lave bearbejdelsen så videnskabeligt som muligt. Og tit så sidder vi faktisk lige fremover og undersøger, om Martinus har brugt det udtryk, om man har udbrugt det andre steder, eller aldrig nogensinde har brugt det. Og ellers så kan man jo sige, at hvis man ikke er tilfreds med det, der er udgivet, så er det jo ikke sket nogen uoprettelig skade, fordi man kan altid gøre det bedre og ændre det på et senere tidspunkt. Og som sagt altså, så kommer den snart, og jeg kan sige, at symbolerne har været til prøvetryk hos trykkeriet, og teksten den er også sendt til layout. Så jeg tror ikke, jeg siger for meget, når jeg siger, at 6. symbolbog kommer efter nytår. God fornøjelse.